Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg skal guide jer igennem i at lave en dejlig rundskåren nederdel. Denne her nederdel er et onion, der hedder 30-34, og den har bare den herligste hvide, især i sommermånederne, hvor den er dejlig luftig at have på. Og så er den faktisk super enkel at sy, og det skal jeg så lige vise jer her. Den har et fint lille rundt bærestykke, som er lavet i rib. Og den nederste hvide her består bare af to stykker, et ens for- og bagstykke. Så enkelheden i det, det kommer nu. Onion 30-34 er et nederdelsmønster med tre faconer. Der er en pencil skirt, der er en A-facon, og så er der denne her rundskårne, som vi skal sy i dag. De her to kræver elastiske stoffer. Denne her kan tåle et vævet stof, som det vi bruger nu, for eksempel en vævet viskose. Dog skal hoftestykket være rib eller elastisk stof. Så lidt variation er der i de her nederdele. Der er også en variation med skrålommer. Og har du lyst til at sy skrålommer i nederdelen, så kan du lige se denne her video. Der viser vi fuldt ud, hvordan du laver fine skrålommer. Nu skal vi prøve at lave den meget enkle, simple rundskårne model. Det vi skal bruge er lidt elastik, der skal ind i hoftestykket. Og der er jeg jo svært glad for vores hulelastik, som er tynd og let. Og så er der to stykker hoftestyk, som er ens for og bag, som har denne her lidt buede facon og en meget markeret sidesøm. Og det bliver altså sådan her, så de får den her fine runde facon på hoftestykket. Og det er rib. Så er der nederdelsstykkerne, som består af to ens for og bag, der er lagt til fold på trådretningen og helt enkelt at klippe i følgemønstret. Som det første, så skal vi have syet de to sidesømme. Og her er der et af nederdelsstykkerne. Jeg har klippet et lille hak heroppe i foldkanten, som vi skal bruge, når vi skal samle med vores hoftestykke. Det er sådan set den eneste markering, der er. Og så lægger vi simpelthen de to nederdelsstykker ret mod ret. Sådan her, ret på ret. Og så skal vi have samlet sidesømmene. Jeg giver lige et par klemmer, så jeg har styr på sømmen. Det er jo en søm, der er meget på skrå. Så det er en god idé lige at holde sømmen sammen her på et fladt bord, så man, fordi sådan noget skråt, det kan trækkes egentlig i mange retninger. Og for at det ligesom falder naturligt oven på hinanden, er det en god idé at ligge på et fladt bord her. Så sådan samler vi begge sidesømmene, som vi starter med at sy. Nu har jeg valgt at sætte mig her ved overlockeren. Det er en Husqvarna Viking Amber Air. Og du kunne også sagtens sy de her sømme på din symaskine. Så vil jeg sy med en ligeud søm og en twisting zigzag. Har du brug for råd til, hvordan du får din symaskinesømme til at ligne en overlocker, så kan du følge denne her video. Men her har jeg altså en firetrådet overlock. Og der er sådan en lille sang, der hedder tyndere stoffer, tættere sting. Det vil altså sige, at jeg har en stinglængde her, der er nede på lige omkring 2,2. Så det skal ikke være alt for lange sting, fordi det kan give lidt rynker. Man skal også være ops på sin differentiale. Den sidder her på nogle maskiner, og på æren sidder den herom. Det er den, der gør også, at stoffet ikke kommer til at rynke, når vi syr her overlocksømmen. Så brug lige lidt af resterne fra klipningen til at sy din overlocker ind, så du får en fin firetrådet sammensyningsoverlock. Og jeg starter op her, slap lige for klemmerne, og så har jeg lige mit sammenhold her, så jeg ved, at jeg får en ens længde på sømmen. Så ryster det lige så stille på plads. Jeg tager fat i min næste klemme, og I kan godt se her, når det er på skrå, altså det kan virkelig arbejde i forhold til hinanden, så det er sådan med let hånd, lige fordeler det ind.
så kommer vi op til afslutningen her. Og så har vi en fin overlocket søm, og I kan godt fornemme, at de er lidt tættere sting, end I, hvis for eksempel vi syet jersey. Og det gør altså, at sømmen ligger helt fuldstændig glat. Nu syr jeg den anden side søm på samme måde, og så vil jeg lige presse sømmene i den samme retning. Det vil sige, at jeg vil vende dem ind på det ene stykke, begge to. Så blev sidesømmene syet på nederdelene, og jeg har lige været forbi strygejernet og presset min sømme. Og det, jeg mener med at presse sømmene ind på det samme stykke, det er, at jeg har presset dem ind på det her stykke i begge sider i samme retning. Og det er, fordi jeg ligesom danner mit forstykke nu. Jeg kan godt lide, at sømmen vender fremad. Jeg ved godt, det her er meget mønstret, og man ikke kan se ret meget. Men det er bare det der flow, når man kigger på en forfra, så kigger man ikke ind i sømmerummet. Så derfor danner jeg mig nu et forstykke. Der er jo ingen forskel, men siger, at det her er forstykket fremover. Så skal vi også have syet sidesømmene i hoftestykket. Og der har vi de her to stykker rib. Og dem ligger jeg også ret mod ret. Og hvis du står med et stykke rib og er i tvivl om, hvad er ret og vrang, så kan man altid strække lidt i den. Nu vender vrangen opad her, og jeg ved ikke, om I kan fornemme det på kameraet. Men når man strækker i en rib, så kan man på vrangsiden se de her blanke elastiktråde, de ligger herinde i og skinner. Dem ser man ikke på retsiden. Så retsiden af en rib er altid der, hvor man ikke kan fornemme elastikken. Ret mod ret, og så tager jeg min symaskine nu og syr her ind i vinkelen. Og jeg skal vise jer lidt senere, hvorfor det bliver på symaskine. Så skal jeg sy sidesømmen her med en centimeter. Og det er vigtigt, at jeg får vendt med nålen nede her i knækket her. Så hæft i start og slut. Og så stopper jeg lige ud for min vinkel her. Stop med nålen nede, især hvis du har en maskine, hvor du har den mulighed for at aktivere nålen nede. Sådan her, så hæfter vi afslutningen. Og så har vi denne her fine søm, og hvor jeg klipper et hak nu ind til stinget her. Og det er jo, fordi det er sådan en indvendig hjørne, vi har syet her med det knæk. Og nu har vi muligheden for at presse sømmene fra hinanden. Og når vi så folder hoftestykket, så gaber de her hak. Men det gør, at vi får en fin og jævn overgang heroppe, og ikke noget klump i alle det her sømmerum. Så på samme måde i den anden side. Så er hoftestykket syet sammen, og jeg har for øvrigt også her markeret et lille hak midt for og midt bag, som vi har og skal styre efter, når vi nu skal sy det sammen med nederdelen. Først skal vi lige have elastikken samlet. Jeg har klippet hulelastikken her, og mange spørger, hvor stor skal sådan elastik være? Jamen det bedste mål, det er simpelthen at sætte det rundt om maven og føle efter, hvor meget fasthed man vil have i elastikken. Og jeg lægger den simpelthen bare ret mod ret og syr hernede over. Kører lige en tur hen over elastikken. Og så flækker jeg lige sømmen her. Og så kører jeg lige en bred zigzag lige for at lægge den ned. Det er ikke fordi det travler eller noget, men det er sådan set bare lige for at flække. Man kan ikke stryge sådan en elastik her. Så den ligger lige hen over sømmerummet. Så har vi elastikken samlet her, og sømmen ligger nu flad ned. Så nu har jeg den runde elastik her, og den vil jeg så have styr på inde i mit hoftestykke. Så nu lægger jeg elastikken ind i hoftestykket. Jeg lægger den helt op til vores hak her, og så folder jeg hoftestykket nedover. Så kører jeg en tur rundt på symaskinen i kanten af hoftestykket.
Og her skal jeg være sikker på, at jeg ikke syr i elastikken. Den skal stadigvæk ligge løs herinde i den kanal, vi syr rundt om. Så simpelthen bare en tur rundt for at få lukket elastikken inden, så vi har styr på den, når vi skal sy hoftestykket på nederdelen. Kanten cirka en halv centimeter fra kanten, at jeg lige syr den her søm. Så er hoftestykket lukket omkring elastikken. Den ligger herinde i. Og elastikken er jo bare med til at lige at hjælpe ribben med at bevare holdet i taljen. Så skal vi have samlet nederdel og hoftestyk. Og jeg vender lige brangen ud her. Og så har vi nogle sidesømme, der skal passe over sammensyningen i siden i hoftestykket. Og så har jeg et midterhak her, og det sætter jeg ved midterhakket på hoftestykket. Sådan her. Så de fire punkter er det, vi har at holde sammen. Og nu syr jeg det på overlockeren, men synes du, det er en stor mundfuld, så tag lige en tur rundt på symaskinen først, så du har delene samlet. Jeg syr fra ribsiden, ribben øverst og nederdelen nederst. Og jeg starter op her ved sidesømmen, og jeg holder øje med, at min nederdels sidesøm vender den vej, jeg har presset den. Og så syr vi rundt med en centimeter sømmerum. Vi skal selvfølgelig være ops på, at vi har lukket elastikken inden, at den ikke kommer ned og bliver syet fast hernede i den søm. Den er heroppe i toppen af hoftestykket. Og så skal jeg så have et lille stræk i ribben. Der er en lille smule ekstra nederdel. Ganske lidt, så den lige får et let stræk, når jeg syr på. Og jeg har min hak at styre efter, så jeg får vidden fordelt. Og sådan kører jeg rundt, til jeg møder min sidesøm igen. Når jeg kommer her til sidesømmen, så er jeg igen ops på, at jeg får vendt min søm den vej, jeg har planlagt. Altså her skal den så vende fremad, fordi det er mit forstykke herinde. Så fik vi hoftestykket syet på. Det ligger fint rundt her. Og ved hjælp af klemmerne har jeg haft styr på mit for og mit bag. Og den første søm, vi kørte for lige at holde hoftestykket sammen, jamen den er jo dækket, fordi vi nu har kørt en centimeter sømmerum, så ligger den her inde under og putter sig. Så er vi klar til at skal have nederdelen lagt op. Og fordi den er rundskåren, så er det altid en udfordring at skal bukke sådan en rundskåren søm, fordi der er altid mere stof i den nederste kant, end det vi bukker op. Så jeg kører nogle søm rundt på overlockeren, hvor jeg får hjælp af differentialen til ligesom at lave en lille smule holdning i stoffet. Så jeg sætter stoffet i maskinen. Hernede i bunden tænker jeg selvfølgelig også over at vende min sømmerum i den vej, som jeg har presset dem, så jeg bevarer min forstyk. Og så tager jeg på differentialen, som I enten har her på siden på en ære, eller ofte herom placeret på andre overlockere, og sætter den op på et højere tal. Fordi vi nu vil egentlig have, stoffet skal rynke en lille smule, så den ekstra vide, der er forneden, når vi bukker op, den ligesom bliver holdt til sømmen. Og det er selvfølgelig lige et spørgsmål om at prøve sin overlocker af, hvor meget der skal skrues op for differentialen, for man kan i bund og grund få den til at rynke
rigtig meget, og det er vi ikke interesseret i. Så nu kører jeg rundt her i den nederste kant, og jeg kysser kniven, som jeg kalder det, når jeg bare lige skærer ganske tyndt af sømmerummet. Får lige lidt mere her. Og det er jo fordi også, at stoffet er på skrå, når den er rundskåret. Jeg ved ikke, om I kan fornemme her, hvordan der lige bliver en lille smule rynker her ved trykfoden. Og det er den holdning, stoffet lige får. Sådan, at når jeg skal bukke sømmen rundt, så er det sådan et naturligt knæk, den laver lige rundt om overlocken. Sådan kører jeg hele vejen rundt om nederdelen. Så skal vi have nederdelens sømmerum lagt op. Og jeg starter her ved en sidesøm, og jeg tror godt, I kan fornemme, hvordan min overlock sådan lidt holder sammen på stoffet. Og det er simpelthen for ligesom at holde den ekstra vide, der er på en rundskåret nederdel ind. Så jeg bukker den kun lige sådan en lille centimeter, eller simpelthen overlockskanten rundt. Og så syr vi en stikning rundt øverst i sømmerummet. Her er det meget passende med en trykfodsbredde. Så simpelthen vip det her lille sømmerum, og pas på ikke at trække viden ud af nederdelen. Altså sørg for at holde stoffet op, og så ligesom lægge låg på her med sømmerummet, så ikke vi får sådan en snot søm. Og så er det simpelthen en god lang tur hele vejen rundt på den rundskårne nederdel her. Denne her lette viskose, jeg syr i, der er det også rigtig afgørende, at man bruger den rigtige symaskinenål. Det jeg har i her er en universal nål 70, som er jo en forholdsvis tynd nålehovedstørrelse. Og det er simpelthen vigtigt for, at vi ikke får trukket trådet ud her op i stoffet. Hvis vi havde den forkerte nål i, så ville vi kunne se nogle streger i vævningen herop, der blev trukket ud. Så en universal og så tynd 70 fin her. Så er nederdelen blevet lagt op, og vi har en fin, glat søm. Selvom det er en rundskåret nederdel, så har vi ikke nogen søm, der snor eller buler. Og det er simpelthen den tur med differentialen, der hjælper til at holde sømmerummet inde her på det øverste af sømmerummet, som jo var lidt videre. Så har vi lige en lille ting tilbage, og det er, at jeg kan godt lide at få styr på elastikken, at den ikke kommer til at ligge og rutsche og rulle. Så heroppe i hoftestykket, der vil jeg nu sy en stikning ned i det, jeg kalder for spejlet. Altså her, hvor sømmen er samlet, der syr jeg bare lige en lille tur frem og tilbage. Så nu har vi glæde af, at vi har flækket sømmerummet heroppe i vores hoftestykke, fordi det ligger helt fladt, og jeg kan komme til at sy, så sømmen falder helt ned i sømmen. Her har vi jo en pink tråd i, og det er jo for jeres skyld, så I kan se, hvad vi laver. Selvfølgelig vil jeg normalt vælge at have en matchende sytråd i. Men jeg kører simpelthen bare en lille syning herned. Og så har den styr på elastikken. Og den falder, hvis den havde været i samme farve, fuldstændig væk ned i sømmen. Inden jeg syr den anden side, tager jeg sådan lige fat og får fordelt. Det er jo ikke, fordi der er mange rynker, men så der er fordelt elastikken på for- og bagside og syr den anden side med indtil. Så kom jeg i mål med denne rundskårne nederdel. Og jeg synes, det er en enkel proces, så jeg tror på, at du bliver lige så hooked som mig i at lave de her lette, luftige nederdele. Så gang i onion-mønster 30-34, og alle de smukke, vævede viskoser, der findes. Rigtig god fornøjelse.